jeg taget en tur i Tølløse Hundeskov. Og lige på trods af, at det blæser lidt og er inde imellem høje træer, så er jeg jo allermest vild med rigtig skov. Hvor min hunde rigtig kan løbe ind imellem træerne og få bevæget sig rigtig meget og bruge sine led i benene rigtigt. Så indtil videre, så synes jeg, det er meget positivt. Nu vil jeg gå med en tur rundt langs hegnet og så se, hvor mange kilometer man kan få i benene her. Se om min hunde, de er her. Der var en. Der var to. Det var flot. Hva? Kom. Bare sit. Sit. Kia. Dygtig. Kia. Viola. Kom. Dygtig. Det var flot.